Ja, så har vi dejligt bøf Lindstrøm. Sådan lidt, det er jo en svensk ret. Det er kapers, peberrod og løg, hakket oksekød. Så har vi lavet en kartoffelmos med rødbede, frisk høvlet peberrod, dejlig stagon. Så giver vi den lige et spejlæg at slutte af på. Så har man jo en skøn spise. Tænk så, at svenskerne har givet os det.